No pass to me. Hej og velkommen. Mit stemme, mand. Lige nu, der venter jeg egentlig bare på klokken lidt over 12, så jeg skal gå ned og tage bussen. Og så skal jeg over og se på en lejlighed, som jeg fik tilbudt. Som jeg så har sagt ja til, men jeg ved selvfølgelig ikke, om jeg får den. Men det er måske meget godt lige at se den, når jeg har sagt ja til den. Ja, det er egentlig det, jeg står og venter på nu. Så bagefter, der tror jeg lige skal hjem og pakke nogle ting og sådan noget. Det er ikke så meget. Jeg skal bare lige til København i morgen, og så være der til overmorgen. Så det er bare lige et par rene sokker, jeg skal have med der. Så ja. Og så selvfølgelig alt det kostymeværk og sådan noget tøj, jeg går ud og købe i går. Men yes, det er det. Så lad os få startet dagen. Jeg har fandme altid haft lidt nøje over det skilt der, fordi jeg kan huske en gang, det er mange år siden. Det var det helt normalt selvfølgelig. Jeg skal bare huske en nat, hvor jeg bare selvfølgelig... Altså, det er mange år siden, så det kan godt være, det bare mig og min barndomshjerne, der bare har fantaseret. Jeg bare husker, at jeg hørte skud, og så dagen efter, så var bare skud i den der. Og jeg sad bare og tænkte, fuck, hvad der skete en mor, men hold kæft, de må ramme godt nok forkert, hvis det havde været nogen, der havde prøvet at dræbe nogen. Hvis jeg kun havde ramt den der deroppe. Men altså, jeg tror alligevel, det er noget, der kan skyde rimelig hårdt, der har kunnet skyde igennem den der metalplade der. Man griner nok. Og så er vi kommet til bussen. Jeg skal lige finde ud af, hvordan fanden jeg finder hen til adressen der. Men det gør jeg nok på Google Maps. Jeg har lyst til de der korn. Sådan en, jeg tror, vi kalder den futtepind. Den ville jeg gerne have, men det havde de sgu ikke i Fakta. Så blev det sådan en bolle her. En dyr focaccia-bolle. Fakta er egentlig, det er den dårlige butik. Nå, men jeg skal op og se på den lejlighed der nu, så jeg tænker, I hører frem, når jeg hopper op og se på den. Hvis jeg kan finde den. Så har vi over at se på lejligheden. Faktisk større, end jeg lige havde forventet. Eller jeg vidste jo godt, hvor stor den var, men jeg er ikke lige sådan kvadratmetermæssigt kunne sætte det op i hovedet. Godt med plads og nogle store rum, og toilettet var der lidt lille, men det er så det. Der var der badekar. Jeg regner bare ikke lige med at få det brugt. Det så meget småt ud. Jeg tror ikke engang, min mave kunne ligge dernede. Ellers var det en fin lejlighed. Den er jo sådan en boligforening-lejlighed, hvor der ligner det ikke noget, der... Altså, det ligner sådan, døren ikke er blevet rørt siden 80'erne og sådan noget. Så det er sådan nogle de der rigtig grimme brune døre, alle brugt dengang. Og sådan... Altså sådan køkkenet er vist heller ikke lige det nyeste, men altså ikke fordi det er sådan noget, jeg går op i. Så længe det har sin charme, og det kan bruges. Det vi gør nu, det er, at vi lige går over og se, hvad jeg har en idé om, at jeg vil give Freja i julegave, nemlig. Men jeg skal lige finde ud af, hvad det koster de forskellige steder. Så jeg prøver lige at gå op i den. Der ligger en babyforretning heroppe, eller en børneforretning hedder det. Og så skal jeg lige op og se, hvad de tager for sådan en tjengest. Og det var da så nemt. De havde slet ikke varen eller tingene derinde. Så den koster ikke noget derinde, for den har de ikke. Nu skal jeg lige hjem og... skal jeg pakke lidt ting, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg skal have pakket. Bare lige lidt tøj. Så må jeg håbe på, at den der pakke, hvor den kommer. Det kunne være meget rart. Så jeg ikke skal have nøje over, om jeg løber tør for plads. Lad os komme hjem. Jeg håber, jeg bare ikke postmand Bring har været her imens. Nej. Det har mit pas heller ikke. Fucking lort, mand. Det skulle jeg... Jeg når præcis at få intet af det, jeg skal bruge. Super. Der er en chance for, at jeg stadig får den der harddisk der. Jeg tror det, og tror det ikke, men altså jeg håber for guds skyld, jeg får den. Jeg kan se, at den er i Kolding lige nu. Og der er lidt langt, men man kunne håbe, at man fik den i dag i hvert fald. Så man ikke skal tænke på det, så man kan nå at få det hele bagget op og sådan noget. Men mit pas, det når jeg ikke at få. Jeg er i hvert fald rimelig sikker på, så...
Så skal jeg lige finde på, hvad jeg gør. Fordi jeg skal bespise pas, når jeg kommer ind på det der fucking hotel der i morgen. Men det må de sgu da have prøvet før, for jeg ikke har billed i det. Men det var dejligt med lejligheden. Jeg håber virkelig meget, der er ikke nogen andre, der har været at se på den. Så jeg håber virkelig, at alle sammen ikke gider flytte, fordi det er jul. Fordi det vil jeg gerne. Men alligevel, der er først indflytning i februar. Så men man kan håbe, at folk lige dropper det på grund af julen. Så jeg kan være hurtig lige at nappe den. Jamen, det er fed service for Elgigantens side. Selvom det nok ikke er deres skyld. Men altså, jeg tror, jeg betaler 20 kroner mere i fragt. Altså betalte allerede rigtig meget fragt. Mere for, at det skulle komme inden for 1-2 hverdage, så det kommer sgu nok i morgen. Jeg kom lige i tanke om, at min mor hun ikke er hjemme, så jeg skal lige finde på et eller andet at spise. Har du vist smag? Ja. Hvad navn var det? Så går min gode ven lige med mad, han har lavet. Han er da så sød. Så jeg spiste burger, pomfritter og drukket sukkervand. Jeg skulle stoppe. Nej, det skulle jeg ikke. Jeg er fucking ødelagt, mand. De sidste par dage her, der har jeg bare været. Jeg har været fuldstændig ødelagt. Jeg ved ikke hvorfor. Og så er jeg faldet i søvn, og så er jeg vågnet, og så er jeg været sulten, og så er jeg faldet i søvn igen. Så jeg slet ikke intet energi har haft. Men ja, det er lige meget været, for vi skal tidligt op i morgen, så jeg kan ikke være længe op. Så ja. Nu vil jeg se, hvad der sker. Nu vil jeg lige få spist nogle af de sidste pomfritter her. Så lige drikke noget vi brus. Noget vi vand med brus. Og så se noget YouTube, tror jeg. Bare rigtig ligger og slinge mig hen og hygge mig. Fise huslejen af, som man siger. Og det sidste gang, jeg nogensinde bruger det der bring, eller hvad fanden det bring, eller hvad fanden det hedder. Og jeg kan se, her i morges, klokken 8 eller sådan noget, der havde de modtaget den i deres sådan, omdeling i Kolding eller et eller andet. Så ringede jeg til dem nu og sagde sådan, kan jeg forvente, at den kommer her i aften? Eller om den først kommer i morgen? Og så sagde den kommer først i morgen, vi sender først pakken under. Og de har fucking modtaget den om morgenen, mand. Er det så ikke muligt at komme ud med den inden dagen er om, eller hvad? Hold kæft, mand. Det værste er, at der stod inde på den der Elgiganten side. Jeg valgte netop dem, fordi der stod, at den ville være fremme inden for, hvad hedder det, altså den der ville være kortest tid, en hverdag eller et eller andet, hvor de så skrev på Danmark. Det kostede 20 kroner, det var 20 kroner billigere, men det ville så tage op til 2 hverdage. Jeg ville have fået den nu, hvis du var på Danmark, mand. Hvordan kan nogen som helst noget være bedre end på Danmark eller på Snor, som det hedder nu? Det fatter jeg vitterligt ikke, mand. Jeg bruger aldrig det der bring igen. Hold kæft, noget lortepis, mand. Så nu må jeg have det på den her harddisk, for jeg får den i morgen. Og jeg skal tidligere afsted i morgen tidligere. De når jo ikke at komme med den inden der. Jo, og lige noget andet. Så spurgte jeg, hvordan, hvis jeg kan hjemme i morgen, ligger I så bare pakken? Nej, hvis du vil have os til det, så hæng en sæd på din dør. Hvad fanden er det for en, altså, vi er jo 2016, snart 17, ikke? Og så skal jeg hænge en sæd på min dør. Hvorfor fanden kan jeg ikke bare sige det til dig nu, og så skriver du det ind? Hvis pakken er smadret eller andet, når jeg kommer hjem, eller... men altså, jeg kunne bare forestille mig det. Selv Post Danmark, PostNord, har fundet ud af, at det der med, at man så bare lige kan sende skrive til dem, hey, læg den ud for min hoveddør. Øj, mand. Jeg har betalt 80 kroner eller andet pis for, det, for transporten på det der. Men altså... Klokken den er kun lidt over 7, men jeg tror jeg hopper i seng nu, eller jeg hopper ikke i seng. Sætter mig til at redigere, og når jeg er færdig med det, så hopper jeg i seng. Så om 7 uger, så går jeg i seng cirka ved 9-tiden, når den er lagt op af det hele, lige 9:30. Så ja, jeg skal tidligt op i morgen, og det skal vi jo sammen. Nå, men tak fordi så med, vi ses i morgen. Det var lækker med den lejlighed der. Lad os håbe, at vi får den. Men tak fordi så med, vi ses i morgen. Hej hej.